vores forurening skal ikke gå ud over fattige lande eller fremtidige generationer. Derfor skal vi alle gøre, hvad vi kan, for sammen er vi stærkere. Flere unge skal til videregående uddannelser. Derfor skaber vi flere uddannelsespladser. Efteruddannelser er også rigtig vigtige. Vi skal nemlig blive ved med at udvikle os, både politisk, men også personligt. Mennesker skal have frihed til at skabe en tilværelse ud fra deres egne drømme og evner. Vi skal have frihed gennem fællesskab. Vi skaber hele tiden nye arbejdspladser, og har de seneste 4 år skabt 40.000 nye. Og vi skal blive ved med at udvikle os. Vi går ind for solidaritet, for vi kan ikke klare os alene. Det går godt, og vi skal videre. Socialdemokraterne, for det Danmark, du kender.